Vi er taget i skoven herude ved Ry, lidt uden for Ry, og vi har Ravnsø lige hernede. Fantastisk område at arbejde i. Når vi planter sådan en nåletræsskov her, så planter vi den jo relativt tæt. Og grunden til, at vi gør det, det er for, at træerne de kan presse hinanden op. Når de står tæt træerne, så de sidegrene, der er her, de bliver skygget, og så dør de. På den måde så kommer der nogle meget små knaster deri. Hvis der er for langt imellem træerne, så bliver de her sidegrene for tykke, og så bliver knasterne store, og så bliver træet af en dårligere kvalitet og egner sig ikke til bygningstømmer. Så derfor så planter vi træerne tæt, men ulempen ved, at når der er, at træerne de står tæt, jamen det er så på et eller andet tidspunkt, jamen så kniber de hinanden så meget op, at kronen den fylder for lidt. Så derfor så er det vigtigt, at man kender sin besøgstid og er ude og tynde de her træer ud med jævne mellemrum. Her er det for 5-6 år siden måske, at vi har tyndet, og så er vi lige i gang med at tynde nu også. Så der kommer altså løbende tyndinger i sådan en granbevoksning, hvor det er, at vi flytter tilvæksten fra mange træer over på færre træer, som i højere grad egner sig til bygningstømmer. Herover kan vi se, at allerede i sådan en tynding her, så kan vi faktisk få noget godt klimavenlig tømmer ud af det, som vi kan bruge i vores bygninger. Men der er selvfølgelig også, fordi at træet er så tyndt i tyndingerne, jamen så er det jo også en del, der bliver brugt til energi, enten som træpiller eller flis. Den her, den er lidt tyk, og grunden til, at den er til flis eller træpiller, er, at der er rød i bunden. Vi kan faktisk se stødet herovre, hvor den kommer fra. Og det lægger skovåren mærke til, når han er fælder et træ, så kan han se, okay, jamen her er rød i bunden. Så det kan vi altså ikke bruge til tømmer. Så laver han så lige en lille stok i bunden, til, som vi kan bruge til energi i stedet for. Og på den måde så udnytter vi træet bedst muligt.